Mit navn er Neha, stifter af NariKind. Nari betyder kvinde på hindi, og det er netop kvinder, der er drivkraften bag vores virksomhed. I en lille landsby i Indien er vores hensigt at styrke kvinder med stabil beskæftigelse, retfærdige lønninger og færdighedstræning. Vi træner disse talentfulde kvinder i at genanvende brugte seje og jeans til bæredygtige livsstilsprodukter som boligindretning, tasker og accessories. Hvert produkt er en unik skabelse og giver nyt liv til brugt tøj gennem timer af syning, quilting og patchwork. Vi er en lille opstartsvirksomhed, og vores mål er håndgribeligt: at skabe smukke produkter bæredygtigt og give økonomisk uafhængighed til kvinder. Et sted, hvor mulighederne er få, og den nærmeste by er timer væk. Ved hvert køb er du med til at støtte op omkring vores mål og give disse kvinder midlerne til at opbygge en bedre fremtid for dem og deres familie.